Halløjse, Dennis the Dane er tilbage denne gang med part 2 af Maze. I sidste afsnit, altså part 1, fandt vi frem til de underjordiske hemmelige faciliteter, som er bevogtet af nogle helt fantastiske og meget sindforvirrede majs. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at se, hvad der kommer til at ske nu. Og det tror jeg også, I gør. Så lad os gøre det. Det var uventet. Det var nejligt, det var rimelig crazy det der sidste gang. Hvad skal så ske her nu? A button. You press the button. Told you to fix this elevator weeks ago. It takes hours for everyone to get in here because of your stupid experiment, moron. Cordially, Ted. Okay, så han har lavet et eller andet åndssvagt eksperiment her. Så jeg skal finde en eller anden måde til at komme ud af den her forpulede elevator på. We overbought on food pellets and have to get rid of them somehow. Okay. Hvad er det her? You ate a stale food pellet. Så når jeg spiser den, så skal jeg til at gøre et eller andet. Men hvad er det så? Kan jeg trykke på knappen igen? Det kan jeg ikke. Reset the elevator after a few more months. Der er også rimelig lang tid til, kan man sige. Og jeg har vel ikke rigtig noget, jeg kan bruge. Jeg har en muffin. Men jeg kan bruge den til, tænker jeg så lige. Okay, jeg går godt nok ned her nu. Skal man den her vej ind, eller hvad? Okay. Skal jeg så bare blive ved med det, eller hvad? Okay. Nu sker der altså et eller andet. Spændende. Se hvad der er hernede. Et eller andet stort laboratorie, hvor de åbenbart har lavet en masse forsøg med forskellige former for korn. Håber ikke der er nogle skumle typer imellem. Selvom det har der selvfølgelig allerede. Jeg ved ikke om de er skumle, men de er i hvert fald ikke for smarte. Men lad os se om der er noget mere jern hernede. Okay. Siger han det igen. It'll all cost you a fortune, you narcissistic dolt. Growled Ted. Hey Ted, don't worry, I got a good deal on it. Commission these statues in bulk. Think they really spruce up the facility, especially for the tour. Could be a big moneymaker for us, Bob. You're so very stupid. What about the term classified? Don't you understand? We can't host any tours, moron. God, yeah, little Ted. And don't think I didn't notice you put on near farmhouse, repeat classified. Put it away, idiot. Okay. So this guy. Altså, han er åbenbart. Jeg tror, han er måske bossen, men han er vist lidt af en kæmpe idiot. Man virker sådan lidt sådan. Og ham der, det var sgu da ham med fra episode 1, der var på det der billede med Mona Lisa. Okay. Ja, og det her ligner en masse siloer, hvor der har været en masse korn, så jeg går ud fra,
at det her, der var de sådan har gemt det korn, de skulle bruge til at lave forsøg med. Indtil videre ikke noget liv, men en hel masse post-its. I skal selvfølgelig trykke pause, hvis I gerne lige vil læse det lidt hurtigere. Eller langsommere, eller hvad det var. Jeg ved ikke rigtig lige, hvor jeg skal gå hen først her. Jeg kan ikke rigtig se, hvad meningen er. Jeg skal kigge på alle de der unsafe post-its. Jeg kan også komme den vej. Jeg kan godt nok komme mange veje. Nu begynder det at blive sådan lidt... lidt forvirrende. Den der... kan vi tage den, eller hvad? Ja. You got a good deal of them because they're completely useless. Nobody can wear them. Okay, så vi skal læse de røde først. I got thousands in a bulk of fraction for the price. I've already used the savings for some great stuff. Så han har altså sparet på dragter og alle mulige andet til personale, men brugt en masse penge på statuer og fisk og diverse andre sager. En coat rack, den kan jeg simpelthen også lige rende rundt med. Jeg kan forstå, at den der dragter og coat racken skulle bruges til et eller andet sammen på et tidspunkt. Her er vi sikkert ikke noget, jeg kan... jeg ved. Ja, når vi er her. Så var der i hvert fald lige lidt her, ja. Men det var vist det, jeg kunne have, når det ikke... kan man gøre noget ved noget af alt det her elektricitetsskidt? Nej. Godt, så vi har været hernede og kigge. Hvad er den her? Ingenting. Den der vej kan vi ikke komme endnu. Så kan vi komme derned, men det gider vi ikke endnu. Venter lige med det. Løber vi det herned i stedet for. Det er selv, vi kan se, om der er et eller andet på vejen her. Det er der vist ikke. Umiddelbart. Men en masse af det der fiskeskidt. Træningslokale. Så tager vi lige den. Item added to folio. Look at that. Try as you might, you are unable to lift this more than 2 times in quick succession. And yet somehow you continue to carry it with you wherever you go. Okay. Ja, vi tager den bare med. Så jeg sikkert brug for den på et eller andet tidspunkt. Okay. Ja, så må vi simpelthen finde noget til, at jeg skal combine alle de her ting på et eller andet tidspunkt. Den må jeg heller ikke komme. Saben kan ikke tage, hvad det ligger her. Okay, sten. Fedt. Altid brug en sten. Vi vender at være en sten, som man siger. Nå, men vi kan prøve at gå hernede. Til børnerummet, eller hvad det her der? Vi. Hvad? En varmse. En klods. Ja, okay. Så klog er jeg, men heller ikke. Er der mere herinde, eller hvad? Det virker bare mærkeligt. Ja, det bare var det. Men det var det vist. How did I do? Excellent average. Falls below. Måske ikke så godt. De råder i hvert fald lidt. Så der har vi den vej, der er. Okay, her kan vi i hvert fald lave et eller andet. Lad os lige finde bamsen, så kan vi lige sætte der. Og hvad er det der så? Er det noget, jeg har? Det tror jeg ikke.
umiddelbart. Grabatron. Den kan godt stå der. Nå, okay, nu jeg vil lave ham og ham, sådan der er cool nok, så skal jeg finde en rygsæk også et eller andet sted. En eller anden form for skilt, eller hvad er det der? Bob, stop playing your stupid games on my computer. It's screwing around with my AI experiments, idiot. He really likes saying idiot, this guy, doesn't he? Han er virkelig godt nok bare være en kæmpe idiot. Han bare op der. Og en til af de der bøger om korn. Eller hvad? Guidebook of. Tour of the research facility, okay. En guide til en rundvisning på det her facilitet her. Der står en hel masse inden i, står der her. Bobby Jack, put a ram back where it was. I know you took it and hit it. That stupid spot of yours, bring it back here, cause you did it tell. Så det er nok et eller andet, jeg skal finde et eller andet sted. En gammel computer. Er det godt nok sur? Kan jeg, sætte den bare, eller? Nej. Okay. Så hvor skal så hen? Få længere ned og kigge. Okay. Creepy. Creepy gulv her. Jeg gider altså ikke læse alle de her post-its her, for jeg tror ikke rigtig, jeg får brug for det. Hvis jeg gør, så kan jeg altid læse tilbage, men jeg tvivler. I kan læse dem, hvis I vil. Som sagt, I kan bare trykke pause. Det er helt op til jer. Let us pose another query. If a tree falls in the woods, does it make a sound? Skal jeg et eller andet her? Er der sådan en mice, man? Fur. Can it talk? Yes, but only after lunchtime. Is it wearing a lot of bells? Some, but not many. Is it in a glass house? Naturally, I have it. It does make a sound, but since the tree, it's too stupid to notice. Correct! Well done. Hang me a hand, Will. Hvor mange cheeseburger er der? Fede. Okay. Det ser jeg da. Okay, så her kan jeg se, hvornår folk de arbejder. Okay, den der de står så deroppe, så de kan jo åbenbart godt se mig. Så jeg må åbenbart gerne være her i hvert fald. Slap af, det er rodet det kontor her, mand. Helt ærligt. Klamme scene. Until you clean up after yourself and blocking your entrance into the bathroom, I'm tired of calling the hazmat team every week, moron. Men det er godt, man ikke hamper op, fordi han er der ikke... Der var bare rygsækken i hvert fald, sådan, den skal vi bruge. Og en skruetrækker, hvad kan man bruge den til? Kan der gå op med et eller andet med? Kan jeg forestille mig. Kan nok det var vist det.
synes jeg. Det ser ud til. Jamen, lad os komme ud af vejen, så. Og finde ud af, hvad vi så skal. Vi kan i hvert fald lige give ham den der, bare. Jeg tror, vi stadig ikke lige helt har det der. Skal tælle her. Men det finder vi jo nok et eller andet sted. Der er også noget her. Der kan vi bruge den. Here Ted, just a heads up, I put your RAM right here. This way it gets less dusty. Ja. Sådan. Og så kan jeg putte dem i et eller andet sted, eller hvad? Ja, okay. Og så skal jeg bruge den der, så må jeg skal bruge den her. Sådan. Endelig. What? What are you looking at? Something on Vlad's face? Russisk accent, hvad sker der? Why you not talk? Do you understand? Ja, jeg forstår dig. Understand what Vladdy is saying. Hi, Vladdy. Butso boy, you're a big idiot. How you survive by being stupid? Fine. Vladdy, help. Why guys so minyoy? What is this on Vladdy's back? This makes no sense. All of this is very stupid. So, where we go? I don't know. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Prepare to be insulted forever. Okay. Fedt nok. Så her kan vi ikke gøre noget. Kan jeg give ham den her? Hvordan er en kage? Nej, okay. Hvordan er en kage? Godt nok. Jamen, okay, hvad skal jeg nu? We need you to settle a debate on taking naps. Oh my god, what is that? Siger de? What is Plan C? Is that a... It is. It's a helicopter! What? Nah? Give me a ride, Mr. Helicopter! En helicopter. Give me a ride! We can all fit, just climb in! My lucid drug! What's the way? Boy grisomnioi! Titania Vesula! Nostrovje! Contraption! What if you're just gonna be like that? Okay. Right. We completely forgot. We have a message for you. It's very important. You should hit the showers. What's a shower? I have no idea. Okay. And then we're going to end it. Like it here. Nej. Det er også, de er også, de er lidt mærkelige, dem der tætte, det giver dig ret. De er ikke helt normale. Hvor er han den? Seriøst? Kan han ikke gå hurtigt, eller hvad? Kan man samle ham op, eller et eller andet? Sådan helt. Nå, okay. Ja, ja. Det kom bare, når du har tid til det. Så det er bare lige hernede imens. Okay, så kan jeg komme igennem her nu. Let me stay here while you do your stupid things. Okay, det var hurtigt lige, at han kom herover nu. Men okay, du bliver bare der. Den siger, at jeg skal følge den der røde en. Men skal vi lige prøve at kigge, hvad der er herovre? Hvordan man dør af det? Der er i hvert fald mørkt. Holy. Okay, det dropper vi det. Jeg kan ikke se nogen ting derinde. Det tror jeg er en dum idé. Jeg ved det ikke. Rutsitur. Kom så. Nej. Der er også bare mørkt. Jeg synes, jeg kan høre ting. Skal jeg følge den røde nu stadigvæk, eller skal man følge den gule? Nej, men nok kan jeg lige følge den røde først. Følger vi den runde, så ser vi, om vi kommer tilbage til det samme sted, der vi er.
Der er noget mærkeligt lys derinde i den her skak nogle steder. Det giver ingen mening, når der ikke er nogen lamper, men og så er jeg bare her. Og så ender den. Okay, jeg vil lige. Og hvad så skal jeg hernede? Okay. En kvindelig majskolbe ting. Who has disturbed me? We are not amused that you have kept us waiting. As our servant informed you of your task. Nej. Of course not. Imbecile. No matter. One must do things themselves if one would like it done right. Hvad skal jeg gøre? Feels like we have been trapped here for an age. Our cowardly captors saw to that by stopping the righteous light from bathing us in its glory. Of course, we would not expect one such as yourself to understand. No. Jeg ved ikke selv, hvad jeg er. Perhaps you are different from the rest. Det er jeg. 100% anderledes. Dare we let ourselves hope? Ja. That we have finally found our champion. Yes. Det er mig. Likely not. Hold det op. Du kan kun se mig igennem den her rest, but du ved det ikke. We would be remiss if we did not at least let you attempt to do something of value. So, we bequeath to you your tasks. Restore energy to this wretched place once again. And raise the rings. Only then will you be worthy of consideration. Okay. Så vi skal altså få strøm til det her facilitet her. Okay. Jamen så lad os da se om vi kan skabe noget strøm. Lad os lige se hvad den der gule inden vil. Where did it go? Not here. Ha! Not here. So insulting. How dare it? This insolence will not be tolerated. This one is dangerous. Not like the others. I can see that already. This one has a brain. Must be dealt. Okay, så ham der, skal vi nok holde os var. Han vil vist gerne have, de alle sammen bliver dernede for altid. He's probably talking about you, ja. Det havde jeg lige tænkt mig til. Nå, der var en gul mere eller andet sted, lad os se om jeg kan finde den. Så kan man ikke gå lidt hurtigere. It should be me. Surrounded by him again. Rattle, underappreciated, ridiculed, scorned. Really, what is that? X is not a number. What? Why is that there? We should have kept one around to ask about that. X is ridiculous. Much better. Some of my best work. Was it saying something? What was I doing? Ah, yes, dealing with unwanted guests. Der skal lige vælte et eller andet. Okay. Lad os komme op igen. Pæ til Vlad. Vladimir. Okay, så det jeg lige gjorde, det var lige at bruge den her.
til at tegne hans ansigt med på den der. Og så skal vi bare tilbage til den kælder. Fordi Vladdy, han er blevet lidt sur. En lille bit smule sur. Han synes, det er rimelig åndssigt, bare han er rundt her. Men han skal nok få noget at lave lige om lidt. Han kan bare tage det helt roligt, lille Vladdy. Det skal jeg nok tage mig og resten. Så burde det være rigtigt. Sådan. Så trykker vi på den her. We must be joking. That never worked. Ja, jeg var selvfølgelig, så er det bare her, de er jo pisse dumme, de well, der grønne. That was still stupid. Men jeg sagde det jo. Budget security. Boom. Nå, jamen så langt godt, så godt. Og lad os sige det. Og slutningen på episode 2. Og hvis I på noget tidspunkt i løbet af videoen har virkelig synes om den, så giv den lige et like. Hvis I vil subscribe, vil jeg blive rigtig, rigtig, rigtig glad. Det vil virkelig betyde meget for mig. Og ellers så vil jeg bare sige god dag herfra. Og peace out. Bye bye.